Midt i København ligger Københavns Rådhus. Her finder du Københavns Stadsarkiv. Når du bevæger dig ind på Stadsarkivet, er det som at gå ind i en tidsmaskine. Du bestemmer selv rejsen. Guldnede dokumenter med sirlig håndskrift og smukke gamle bykort fører dig tilbage gennem Københavns historie. Det er historien om københavnernes liv i en svunden tid. Ned ad de stejle jerntrapper, under gittergulvet, ligger alle disse skæbnefortællinger gemt. Side om side med love og beslutninger, truffet af demokratisk valgte politikere og borgmestre. Alt sammen er det kilder til Københavns historie i al dens mangfoldighed. Arkivet og kilderne sikrer, at vi kan lære om fortiden og af fortiden. Arkivet fylder over 40 hyldekilometer. Det svarer til en lang bogreol fra Rådhuspladsen til Hillerød. Det er mere end nogen kan nå at læse på et helt liv. I arkivet møder du fortidens frække skolebørn, pestsyge stakler og lasede tiggere, eller magtfulde konger og stenrige købmænd. Men du finder også helt almindelige borgere og håndværkere, der boede, arbejdede og levede i hovedstaden i gamle dage. Den enorme samling rummer vores fælles historie. Derfor er alle velkomne på arkivet. Du kan også komme herind og fordybe dig i fortidens fortællinger. Eller besøge arkivet hjemmefra. På vores hjemmeside finder du tusindvis af erindringer, billeder, kort og meget andet. Rejsen gennem historien er for alle. Kom og vær med.